Ja. Ja. Det er hun også. Prøv at se Helle Thorning. Ja. Det er hun også en del. Ja, det ved jeg ikke. Tænker, ja, det er hun køn. Nej. Nej. No. Det ved jeg ikke, hvor gammel er hun. Ja, hun er jo midt i 60'erne, 40'erne. More than, hun er mere end 30, er hun. Ja. Yeah. Hun er 80'erne. Talking. Is it character talking animal? Ja. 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 Det er hun også. Ja. Nej. Hun var ond. Some kind of elf. Det er ikke. Måske. Don't know. PDC comic. No, okay nu. Does your character go to school? No. Nej, det burde hun. Hun er jo sådan set pæn, og hvis hun er for Danmark. Er det ikke? Is your character some kind of doctor? Slet ikke. No. Nej. Det ved jo ikke, om hun gør. Nej. Nej. Have long li... Sikkert? Ja, hun er... Is your character from the... Ja. Er hun? Ja, vi er med i Skandinavien, er vi? Jeg ved det ikke. The leader of... De er kraftede med ikke Skandinavien. No. Det er en dårlig butik. Into politics. Ja. Golden. Ja. Ja. Hun gælder det. Han gælder det. Oh, you motherfucker. Hvordan vidste hun, hun var et dyr? Ja. Ja.